De 6 ansatte i en lukningstruet folkekirke i København har fået et ultimatum. Få flere folk i kirken, ellers lukker vi efter nytår. Menighedsrådsformanden Inge har sammen med menighedsrådet fået den geniale idé, hun virkelig tror vil kunne redde kirkens fremtid. Hun har ansat sin egen søn Christoffer, en autodidakt instruktør, til at opføre juleevangeliet med de ansatte som skuespillere selveste juleaften. Det er ikke alle, der er lige begejstrede for ideen, men Inge er fast i troen på sin søns talenter. I dag skal medarbejderne møde Christoffer for første gang. Nej. Hej med jer. Nu skal I hilse på Christoffer, jeres tropsfører til krybespillet. Christoffer, tag godt imod ham. Lige et øjeblik, skal jeg bestille din madpakke. Ja. Hej. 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 Det er godt for dig selv, ikke? Ja, jo. Nu ses vi. Ja. Hej. Jeg tænkte, at vi lige skal mødes ind. Er der ikke et lokale der, vi kan mødes ind i? Men lad os, hvis I følger med. Ja, jamen velkommen til, jeg tror jeg smider det her. Hold øjeblik. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, så nogle af jer kender mig jo allerede lidt i forvejen og har hørt lidt af mig. Min mor er jo menighedsrådsformand. Pastor Rix har konfirmeret mig. Jeg hedder Christoffer Fabricius, og jeg er skuespiller og instruktør, eller /instruktør. Jeg ved ikke lige, hvordan vi skal gribe det her an, men det er jo vigtigt, at vi finder en eller anden goodwill omkring det her. Så at vi tager det her juleevangeliet. Det vi gør med det her, det er, at vi skal ligesom have det her gjort moderne. Ikke? Vi skal i øjenhøjde. Vi skal ligesom være 2014. Ikke? Det skal være nu. Det skal være ligesom være, at man kan mærke, hvad det her det handler om. Der er noget omkring Maria, som er spændende. Ikke? Der er noget omkring, hvor kommer det der barn fra? Hvad er det egentlig, det handler om? Ikke? Altså, det er jo Helligånden. Ja, ikke? Og det kunne man godt tænke sig at se. Altså man kunne godt tænke sig, at alle de der ting, man ikke plejer at vise, altså, dem viser vi. Ikke i forhold til personificere det, og jeg har tænkt alle mulige tanker omkring forhold til, jeg har fundet nogle fantastiske kostymer, som jeg kan vise på et tidspunkt, hvor jeg ligesom har tænkt ind, hvordan kan man ligesom zoome ind og lave et nærbillede af Helligånden, der ligesom befrugter Jomfru Maria, ikke? Altså vi får det der øjeblik, hvor det ligesom... Undskyld, hvorfor snakker vi om det? Bang, der sker det andet. Lad os få noget sex, lad os få noget liderlighed, ikke? Lad os være lidt... Jeg tænker, hvad er det handler om det der, ikke? Vi skal ind til, hvad er det, der foregår i den der lille snuskede fortælling, og Bibelen, og vi kunne læse højt. Og hvad skete der før det her, ikke? Hvad er hele optakten til det her? Hvordan endte det der, ikke? Hvad er der gået galt mellem Josef og Maria også, ikke? Er det den vinkel, du har tænkt dig? Vi vil gerne bag om det der, ikke? Vi vil gerne ind og mærke Josef, vi vil gerne mærke Maria, ikke? Vi vil sanse den. Jeg synes, det er kønsdiskriminerende. Men det kan fungere. Nu altså, er jeg den eneste her, der synes det? Nu snakker jeg lige, så kan du fortælle bagefter, hvad du har lyst til. Jeg vil meget gerne have, at folk går ind i kirken og får en anderledes oplevelse af, hvad det vil sige at være i kirken. Så det, jeg tænker, vi gør lige nu, det er, at vi lige går ud på gulvet, fordi det er tit der, man blokerer. Og så sætter vi lige en rundkreds herude. Det er over. Du kan bare smide dine ting. Jeg hedder Christoffer. Hvad hedder du? Og så siger du, jeg hedder Hvad hedder du? Jeg hedder Gustav. Hvad hedder du? Den passer. Ja. Jeg hedder Christine. Hvad hedder du? Sådan. Perfekt, så kører du. Jeg hedder mor. Ej. Er du okay? Er du okay? Ja. Okay. Hold da kæft. Okay, prøv at høre. Godt nok. Ja.
Jeg tror, vi lader... Måske ikke ved sammen lige tage en pause. Jeg gider det Nå, ikke. altså, der foregår en hel masse ting lige nu, som Nej, jeg siger bare, så det er min skyld. At det er ikke nogen skyld, det her. Det er ikke nogen skyld, det her. Skal vi ikke lige sige, at det var det for nu? Men det er helt klart, at man kan mærke, at der er mange ting, der foregår, ikke? Jeg tænker med dig, Ja. der tænker jeg nemlig, at jeg godt tænker mig, at du holder en prædiken. Ja. At du holder en prædiken, som ligesom skal... Hej. At du holder en prædiken, som ligesom slutter det hele af. Og en prædiken, som ligesom er, hvad skal man sige, up to date, eller sådan, forstår du? En prædiken, der er i øjenhøjde. En prædiken, Med den tid, vi er i nu. Ja, ligesom en prædiken, der kan gå ind, og ligesom, jeg kunne godt tænke mig, at Gustav, at du ligesom slutter af med en prædiken, der ligesom går lige i maven på folk, ikke? Det kan jeg allerede høre nu, at der er noget der. Ja. Der er et... Ja. Godt. Tak for nu. Ja. Er du på dagpenge? Eller? Nej, jeg er ikke på dagpenge. Nej. Jeg arbejder jo. Nå nej, man skal jo også have haft et års fastansættelse for overhovedet at komme ind i dagpengesystemet. Jeg har gjort en eller anden for at pisse dig af. Det er meget... Ja. Nå. Skide godt. Up to date. Nu er her. Vi ser hinanden gå omkring nede på... Vi ser hinanden. Du ser også. Vi ser dig. Up to date. Up to date. Det vil sige... Det er nice. Ja, det er nice. Up to date. Yes. Som korinther, da Jerusalems mur skulle indvies, opsøgte man levitterne overalt. Da cribben skulle vises til folket, der var der gang i den. Da Esters tøser og hendes gang, de stod på fisketorvet og spurgte Jesus, hvem er du? Og han svarede, det er for sygt at stå her foran jer. Han led de sygeste kvaler. Han led de sygeste smerter, som ind i helvede. Nej, det går sgu ikke.
bare lige julefrokost. Ja. Kommer du? Ja, det gør jeg. Ja. Ej, det er godt. Det er jeg virkelig glad for at høre. Ja. Super. Ja, jamen, det ville være fedt, hvis du ville tage noget stor service med, og kniv og gaffel. Ja, så tager jeg det med. Ja. Okay. Det er bare til dig selv. Ja. Hej. Vi ses, ja. Hej. Hej. Jeg skal lige have en fornemmelse af her. Skal vi køre videre, eller hvordan har I det? Hvad tænker I? Ja, selvfølgelig skal Ja. vi. Ja. Ja. Yes. Jeg tror da helt klart, vi er med 100% Ja. på det. Ja, okay, fedt, godt. Prøv at høre, så gør vi det, at nu laver vi en teaterøvelse, der hedder grounding, som simpelthen handler om at trække vejret. Lige løsne op i kroppen. Sådan der. Godt. Så kan I sætte lidt lyd på nu. Skal du sætte lidt lyd på, Gustav? Hvis du vipper i... Godt, Christian. Du skal bare slappe helt i kroppen, Gustav. Ja, sving lidt fra side til side. Nej, prøv at høre. I kører bare videre. Og så siger jeg for. Bare blive ved. Halleluja. Vi mødes igen. Halleluja. Halleluja. Jesus er stor. Han er vor Gud. Jesus er stor. Han er vor Gud. Vi kan godt lide Gud. Okay, synger du den efter. Kristus, vor Herre, kom til os. Kristus, vor Herre, kom til os. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. I spread my wings and fly away. I believe I can flow. I see you running through that open door. I believe I can fly. Hvor er det fedt. Sådan. Fedt. Fedt. Vi giver lige en klapper lige. Super godt. Hold da op. Sikke en stemme. Er du så færdig, mand? Der er virkelig gods i den. Hold da kæft. Fedt. Fedt. Rigtig godt. Det var lige præcis det, jeg tænker. Kan I også mærke, at det summer nu i kroppen, ikke? Nu er vi ligesom klar.